Hallo alle sammen. I dag, der sidder vi inde på Freakyville Prison. Og yeah, jeg skynder mig helt vildt med de her hæbels og laver det om til brød. Fordi... Black Mart er lukket. Er det? Ja, det er lige lukket. Så det åbner igen om cirka 20 minutter. Åh, rip. Okay. Yes, det her er starten på videoen. Okay, jeg har slet ikke en inventory fyld overhovedet. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 stacks brød på mig kun. Okay. Yes, det her er starten på videoen. Vi skal ned og sælge alt det her brød, og så finder vi ud af, hvad vi gør bagefter. Så jeg tænker bare, lad os begynde. Så er vi tilbage, og vi skal over og sælge kun nu. Okay, lad os se, er han derovre? Ja, han er derovre, hackeren. Mish, selvfølgelig. Ja, så... Du skulle ikke pp ham. Men, ja, han står derovre. Eller over unge mand. Hvorfor tager du ikke Iron Gear på? Nå, ja, jeg er bange for, at Gertrud han kommer. Ja, ja, men jeg tager Iron Gear på, så. Okay. Vent der. Ja, det er dukker. Gå ind i spawn, så er der sikkert en, der løber med vagt på den. Ja, der var ikke. Okay. Hvilke svær har du? Sharpness et dyre svær. Hvor ligger alle dit Iron Gear henne? Jeg har intet til. Det er det eneste sæt. Har du det på dig? Mit eneste Iron Sæt. Var det ikke det, jeg skulle? Har du det ikke på dig? Jo, jeg har. Jeg har det. Tag det dog på, og så løb det hen. Nå, jamen, du sagde at han hackede, så det var derfor, jeg sådan... Gå nu bare derhen. Nej, vent på mig. Okay, jeg venter på dig. Men pas nu på, at det ikke lukker. Okay, jeg prøver. Jeg tager min hat, mafia-hatten på. Kom nu. Løb det hen, mate. Løb det hen. Hvor er du? Tag gear på. Jeg er på vej derhen. Tag gear på, så løb det hen, mate. Okay. Og du løber bare dernede, okay? Jeg prøver at holde ham væk. Du løber bare dernede. Ja, kom her, jeg beder. Kom her, jeg kan tage det på. Jeg har det på. Godt. Kom nu. Op dernede, for fuck's sake. Han kommer. Skal jeg bare sælge? Sælge. Han kommer. Nu holder ham væk. Sælg det helt, der er to med fuld iron. Jeg trykker alt, hvad jeg kan. Fik du solgt det hele? Han hacker ham, og han slog mig igennem villageren. Ej, hvad er det? Fik du det hele? Jeg fik alt. Okay, hvor mange penge er jeg oppe på? Fuck, jeg er spændt lige der. Okay, jeg er på 750k. Vi mistede det rimelig mange, rimelig godt gear. Var det ikke kun på det Iron Gear? Ja, men det er lige svært. Men ja, det kan jeg få igen. Lige se. Okay. Fuck, det er sjovt, det her. Altså. Jeg var rundt med en eller anden. Kan så slå på mig. Lille. Hvad han skjort? Han prøvede at slå mig med sådan... Jamen, det var ham, der misgaming, der prøvede at løbe efter mig, så løb jeg bare ind til vagtbot. Hello, der står permute til done. Hvad han skrev? Permute til done på linje over tale. Ja. Kom, okay. Hvad skal vi nu? Mate. Hvad? Hør den okay. Mate, vi... klip lige, okay? Vi skal ned og få skaffet level, så går vi ned og tager en Iron Gear. Okay. Så vi ses i næste klip. Så er vi tilbage, og vi har fået nogle levels og lidt af hver. Og Domina starter med en enchante, og jeg beskytter imens. Og som I nok har set i lige før, tror jeg, der har jeg fået sådan en her. Og det er til mafian, så hey, du drøm. i mafien, så... Ja, så altså, tit så bliver jeg hele tiden nakket af mors gerning og Don Bellini hele tiden, så måske ville det hjælpe at tage sådan en mafia-hat på, så de ved, at vi er team. Men ja, og så har den sådan en smiley face ovenover. Det er Nikolaj, der har lavet den, så yes, tak til ham. Jeg får også kun lort internt lige nu. Skal jeg bare hoppe ned, der er jo inden. Op. Ja, bare.
slå løs. Okay. Nå, ja, man kan ikke se, hvad man får. Eller hvad? Jo. Jo, man kan. Ja, sharpness. Åh, så kan vi. Åh, rip, jeg fik kun lort. Ah, okay, fik fint. Ej, jeg mangler en testplate. Okay, jeg skal lige op, så okay, skal jeg fortælle, hvad jeg fik? Vent lige. Okay. Jeg får bare crap. Op, og sådan der. Crap. Okay, lad os se. Sikringsaktions 1 på begge mine svær. Så fik jeg brugt 1 aquafinity på en af mine hjelme. Brugt 1 på min testplate. Brugt 1 på... Okay. Hvad sagde du? Jeg fik på begge mine svær. På begge mine diasvær, der fik jeg sharpness 1. Mm. På et af mit iron set, der fik jeg brugt 1. Eller, der fik jeg... På min hjelm, der fik en af mine hjelm, der fik jeg brugt 1. Aquafinity 1. Testplate Protection 1, bukser Protection 1 og sko Protectile Protection 1. Mm. Og på min ansigt der fik jeg Protectile Protection 1 på min sko, Protection 1 på min bukser, Protectile Protection på min testplate og Aqua Infinity på min hjelm. Okay, jeg fik begge mine svær, fik jeg sharpness 1 og på hjelm fik jeg Prot 1, Chestplate Aqua eller Protectile Protection, lille rip, jeg skulle ikke. Det svarer du for protection på sin testplate, hvis man ikke har så mange levels. Ja, og så fik jeg protection på bukser og protection på sko, og yes. Men det var det for den her video. Undskyld, hvis jeg har talt lidt lavt, men det er sent om aftenen, eller næste dag faktisk, klokken 1 om morgenen. Men yes, jeg skal afsted her i dag til Billund, så yes. Men det var det for den her episode, smid gerne et like. Jeg ved ikke, hvor langt den nu har været, men yes. Smid gerne et like, og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Bye bye.